Vi skal jo lige have noget kiste. Nå, hej YouTube. Og det er en, der hedder MGP her. Hvorfor har du det derind? Det var det. Bam badi bidam bam bana. Fuck. MGP, prøv at komme over og kigge her. Prøv at se. Prøv at se. Vi er med under dæmonen. Gem dig, find et eller andet gemmested. Hvis det er en eller anden griefer. Har du fundet et gemmested? Ja. Meget godt et. Han har sgu hakket ind. Har du, er det dig, der har gjort det? Han har jerntøj. Fuck, der skulle lyde. Hvad laver du? Se, man kan se ham. Det skulle da pisse scary. Nå, det begynder han sgu for. Jeg kom dernede. Byg lidt større. Større. Jeg går ned i minen. Nej, men jeg skal gå ned i minen. Skål at komme. Nej, vi går ned i minen. Vi skal jo mine indtil vi venter lige på. Han kommer. Bang. Lige måde. På den gamle måde. Okay. Jeg finder bare aldrig. Okay, jeg kigger lige, om han er kommet ud. Hvis han er det, så fortæl det ikke til mig. Hvad fuck er det? Er det dig, Simon? Nej, jeg har bare rundt ned i minen. Og jeg er lige fået hentet min egen arter. Hej så. Han gik igen. Ja. Jeg troede lige, at jeg skulle være aftensmad. Kan du lige hakke op? Vi skal altså lige prøve at hakke den. Ah! Au! Okay, jeg tror, han er derinde igen. Prøv lige at hakke ind. Jeg kommer. 2 creeper! Væk. Skynd dig. Jeg er på vej. Godt. Hvad siger der på et sted? Det ved jeg ikke. Det er den lille vej, jeg har givet. Det skulle høre Brian-lyd. Nej, det er bare. Jo, det er... Fuck. Hvad fuck er det? Prøv at hakke derind. Den begynder at slække. Kom så. Byg endnu mere til. Jeg så den ikke kan komme ud. Jeg stiger på mig overfra. Prøv at gå ovenover, ja. Gå ovenover. Man prøv lige at gå væk. Gå lige væk, MGP. Au. Jeg har kun 3 liv, han må ikke dræbe mig. Ja. Hey, hvorfor gider han? Nej. Jo, vi skal da hakke den. Du gjorde sådan, jeg ikke kunne hakke. Skal jeg hakke den? Ja, kom jo. Nej. Hvad laver du? Jeg har kun et liv. Har vi dræbt Herobrine? Nej, det er en, der snyder. Nej. Skal du så? Eller var det bare Herobrine, som der har skiftet navn?
Okay, er han inde? Hugh Brian? Nej. Du kan bare ikke komme ind i... Han kan bare ikke komme ind i weekend. Han har nemlig skrevet, I killed you in the end. Og så var... In... Forsvarsstøj. Ikke. Totalt. Wow, jeg har syge ting! Hvor syg. Så syg. Den her bare kom med så tør. Nu er en armsfære. Nå, det er en, der hedder Daniel, der vil kill mig. Sådan der, Hugh Brian vil dræbe mig. Ish. Okay, jeg kommer lige væk fra end. Nu går jeg spawn. Fuck, hvad sker der for den her? Hugh Brian dræber dig. Jeg lægger ikke det, hvor jeg har. Hvem er det? En fremmed person, der kigger i dit undertøj. Ah, dø nu. Fuck, ah. Har du dræbt mig? Ja, kom så. Slå mig ihjel. Det kan jeg ikke. Mit hjælpevej. Men du siger den der klamme lyd. Nu kan han bare komme i sin tør. Det lyder som en sang, der passer. Ah! Det hele er, det lyder som en sang, der passer. Der kommer! Du vil gerne hjælpe mig lidt. Hey, Brian er efter mig. Nej. Hvor er du nu henne? Au! Dumme Edmund! Au. Dumme Edmund! Løb! Edmund hjælper mig. Det var den, jeg drillede sidste gang. Jeg kan ikke lide Han løber, Hugh Brian. Hvor løber han hen? Nej, han er der. Jeg prøver lige at dræbe ham. Jeg prøver. Okay, det her det er lidt for vildt. Jeg får i hovedet. Jeg er bange. Han kan ikke tage mig nu. Han kan ikke se mig. Hvor så skønt. Hvis han kan i hvert fald umuligt komme i home. I mit home. Se selv. Han er her ikke. Hvor dejligt, ikke? Jeg kan heller komme til mit home. Jeg kan i hvert fald slet ikke komme i home. Fuck! Hvordan kan? Hvad er en mul? Ej, hvorfor lukker du mig ud? Kom nu, find nu, MugaP. Nej. Du har ikke tilbage til mig nu, så det bliver nok lidt svært. Skøn dig! Jeg har da ikke op. Jeg døde med mit jerntøj, han må ikke... Nej, fanden. Han må ikke tage mit jerntøj. Jeg er sulten, og jeg gerne tage en stik kylling. Nej, han skal ikke tage mit jerntøj. Jeg havde lige noget zombiekød. Hvor er han? Fuck, hvor blev han af? Jeg dræbt ham ikke. Hvad? Nej, creeper. Ingen creeper. Guld. Så er det godt, jeg har en ejerhakke. Så skynd dig tilbage til mig. Så gør jeg virkelig det. Ja, men det er et pissegodt sted, det her.